God aften Danmark. Mit navn er Ellen Kofod, og velkommen til 18 Nyhederne. Vi har en nyhedssensation til alle fiskere i Danmark. Fiskeren Luffe Iversen har opfundet en ny måde at fiske på. Vi er nu taget over til Rungsted Havn for at kigge lidt nærmere på den. Rungsted Havn har fået sin plads på verdenskortet, da fiskere over hele verden kommer for at opleve de gode fiskefaciliteter og de lækre ål. Havnen buner med fisk året rundt, og det har specielt Luffe Iversen en stor glæde af. Du er fisker her på Rungsted Havn. Hvad synes du om dit arbejde? Ja, men det jeg synes der simpelthen er så dejligt, det er, at den flaske luft man får. Så synes jeg bare, det er dejligt at være på havnen sammen med kuldekørt og fiskefind og alle de andre. Det er simpelthen, det er bare dejligt. Kan du fortælle mig lidt om din måde at fiske på? Jamen det kan jeg godt, fordi jeg kan ikke de der normale fiskemetoder som fiskestang og fiskenet og sådan noget. Så jeg har sgu fundet på min egen metode, og det har jeg fundet på ved. Jeg har fat sådan en børsmand her. Og det jeg gør, det er, at jeg hopper ud og henter fisk. Og så steger jeg dem sgu med min fiskerpande. Og det fungerer rigtig godt? Det fungerer lige som det skal gøre. Luffe Iversen er uddannet kosmetolog og har droppet sin store kærlighed til make-up for at udleve sin store passion for fiskeri. Det er så her, at det er mit normale fiskesport. Jeg har fanget mange sild, fladfisk, jeg ved ikke. Så det her, jeg vil vise jer, hvordan man fanger en god, gammel ål. Og det er fordi, at ål de er rigtig gode på sådan en lille pande. Ålene, de kommer også selv til mig. Jeg kan sådan et ål, kalder de selv. Så kommer ålene, de kommer til mig lige når jeg siger det. Du kan se derude. Der kommer ål nu. Okay, du kan måske ikke se det så godt, men vi er på vej nu. Nå, men det der er vigtigt, når man så står her og fisker der. For satan, der er noget. Kom med din krabbe! Ah! For satan, din krabbe! Det er så ikke hver dag, det er lykkens gang, at man kan fange en fisk, men så er det så heldigt, at man kan fange den en anden dag. Tak for at I gad at komme. Vi har i dag fået besøg af Carl Søren Nikolaj Markusen, som gerne vil fremstå anonym. Han er skyld i et mord og vil gerne være anonym resten af sit liv. Vi stiller nu tilbage til studiet for at høre lidt nærmere om det. Carl Søren Nikolaj Markusen sidder inde for mord. Hans dom lyder på 7 dage, og han har indtil videre afsonet de 3. Hej Carl, og velkommen. Tusind tak. Du sidder inde for et mord. Hvorfor gør du det? Jamen, det gør jeg, fordi at en af mine venner havde skulle gå hen og blive lidt træls, så var selvfølgelig jeg nødt til at skyde ham. Hvorfor skød du ham? Jamen, det gør jeg, fordi at vi sidder til juleaften den 24. december. Og han hedder også Carl, og så står der selvfølgelig Carl på hans julegaver og Carl på mine julegaver, og så vælger han så at åbne en af mine julegaver. Og så synes jeg selvfølgelig, at det er utrolig unfair. Og så vælger jeg at hive fat i luftgeværet og skyde ham. Har du fortrudt det? Nej, det ville sgu være forkert at sige. Din dom, den lyder på 7 dage. Hvordan har du det med det? Det er sgu fint med, det er ikke noget, der rører mig så frygtelig meget, vil jeg sige. Hvad med din familie og din pårørte? Hvad siger de til det? Jo, de skulle lige glade. Jeg tror sgu selv, de skulle have, hvis de stod i situationen, hvis du forstår. Ja, tak Carl. Selv tak. Vil du godt, eller hvad? City bitch, city bitch, rack city bitch, rack city bitch, city bitch. What's that on that beat? Rack city bitch, rack city bitch, satan, VIP, no guest list. T-Dog, you don't know who you fucking with. Got my other bitch fucking with my other bitch. Fucking all night, nigga, we ain't celibate. Nigga, Sam, dope, I ain't selling it. Fucking Kevin, man. Go let him man's last king killing shit. Young money,